Hvad hedder du? Hvor kommer du fra, og hvor gammel er du? Jeg hedder Lasse Kjærgaard Søltoft, og jeg kommer fra Ikast. Jeg købte BMX lige siden jeg var 16, og jeg er 23 år gammel nu. Som top BMX rider har du ligget i toppen af dansk BMX de sidste få år. Hvordan har du med den titel? Jamen, det er selvfølgelig en god titel at have, og jeg er selvfølgelig stolt af mig selv, at jeg har opnået det, og være blandt en af de bedste, eller nogle af de bedste i Danmark. Men det kan være mig, der være de bedste. Det kommer hen på, hvad for en stil man har, for eksempel. Hvordan har du det med alvorlige skader? Jamen, nu har jeg været så heldig, at jeg ikke rigtig har haft nogen alvorlige skader sådan selv, andet end udover, at jeg har slået min skulder på et tidspunkt, hvor jeg var ude i cirka 1,5 måned, hvor jeg ikke rigtig kunne køre. Den er slem. Og så har jeg forstuet mine ankler nogle gange, men jeg har heldigvis fået fat i nogle ankelbeskyttere, så det sker ikke så tit længere. Men jeg vil sige, at det er en periode, hvor jeg ikke kunne køre BMX i 1,5 måned. Det var hårdt ved mig, fordi når man er vant til at køre, og det er sådan en stor del af ens liv, så har man svært ved, at alle de andre kan køre, og man ikke selv kan køre. Har du nogle idoler, folk der inspirerer dig inden for BMX-verdenen? Jamen altså, jeg henter masser af inspiration fra de videoer, man ser ind på nettet blandt andet, og så har jeg selvfølgelig nogle som jeg synes som jeg personligt synes har en rigtig fed stil, sådan nogle som Chase Hawk og Dakota Roche. Det er sådan nogle af dem, jeg ser sådan lidt op til, hvis man skal sige det. Har du et yndlingstricks? Altså, lige umiddelbart så har jeg ikke et yndlingstricks, men jeg har mange tricks, som jeg synes er rigtig fede. Altså den stil, jeg kører, jeg kan rigtig godt lide, at man har et rigtig godt flow, og ikke laver så mange tricks som muligt, men man gør noget ud af de tricks, som man laver. Hvis jeg skal nå nogle tricks, som jeg godt kan lide personligt, så er det sådan noget som lookback og tabletops og can jams og sådan nogle enkle trick, som man kan bruge noget tid på at finpudse og lave dem, få dem til at se rigtig godt ud. Er det vigtigt med stil inden for BMX, at man har stilen inden for BMX? For mig er det super vigtigt, at man har god stil, og ja, at man ikke kører rundt i og ligner noget, der er løgn. Altså. Kan du nævne nogle eksempler på dårlig tøjstil? Bare kort, ikke ridse op. Dårlig tøjstil? Ja. Jamen, det ved jeg ikke, altså. Personligt kan jeg godt lide, at man kører rundt. Altså, jeg kører selv i slimbukser med stræk, som gør, at man kan bevæge sig lige så meget, som man vil, og der er ikke noget, der kommer ind i hjulen og så videre. Og det er sådan set mest det, og så synes jeg, det er det, der er så fedest ud. Det er hver person har sin stil, og det skal man have lov til. Perfekt. Får du nok makrel? Nej, jeg spiser ikke makrel, jeg spiser tun. Tun? Ja. Og tunmus, det er the fair. Ja, det er tom. Ja, okay. Men, tak for spørgsmålet, Lasse. Det var lige alt for nu. Så lad os nu at køre.